For undersøgelsen. Hvad det navn, hvornår det var på fredag. Så skulle vi også lige, så vi kunne se, om det var om eftermiddagen, vi skulle ned og kigge. Kuben på Søndergade vil hele julemåneden være omdannet til julekube med hele og højtlæsning. Så der kan man også lige slå et slag. Yes. Med Sofia, hvis hun vil se og høre. Så går et glaskuben. Glaskuben. Da. Er du blevet helt stille, Isabel? Jeg er altså i gang med at optage en video af dig, så kan du ikke lige tage lave nogle af dine gode. Ja. Ja, lige præcis. Ja. Må vi høre? Må vi høre, Isabel? Må vi høre nogle af dine gode lyde? Nogle af dine gode spiselyde? Det smager godt, hva'? Æble og majsvælling. Eller majsvælling med æblemos i, ikke? Hvis du skal